Stadig flere danskere ejer en DVD-afspiller, og heldigvis mange dobles udbud af DVD-udgivelser hver eneste dag. Don Ø tager bussen, nu på DVD. Se den exceptionelle nye DVD, hvor de danske fodboldmestres helt egen Don Ø tager bussen. Dejligt. Har bedre lyd end i parken. Se ham stige ind i linje 3 og følg ham hele vejen fra Nordhavn Station til Trianglen i hjertet af Østerbro. Ekstra materiale. Se ham stige ud af bussen igen. En fantastisk rejse med Don Ø. Hvis det her var spillerbussen, så var den ældre dame det er Peter Møller. Nej, det er mig, der er Peter Nordvig. Don Ø tager bussen, nu på DVD, VHS og A4. Ekstra bonusmateriale. Oplev Don Ø stemple sin helt egen billet og se ham blive stoppet i en bus med franske nummerplader. Tjenesten på B3. En hvid Corolla er ikke en morfarbil. Spiller, og heldigvis mange dobles udbud af DVD-udgivelser hver eneste dag. Søren Ryge i haven, nu på DVD. 2 timer, 1 klip og 0 panoreringer. Gense de populæreste øjeblikke med Søren Ryge og nogle buske. Se ham bare stå der og væve lidt i det. Der er en del at rive i. Genoplev blandt andet, da han stod med et skuffejern og vrøvlede noget om en gerbera. Gerbera, algebra, gerbera, la. Søren Ryge i haven. Nu på DVD, VHS og kassettebånd. Se også de sjove fraklip. Blandt andet, hvor Søren Ryge glemmer at nævne sig selv. Og gense højdepunktet, hvor han udtaler: Ukrudt er også krudt. Og nej, det er ikke i slow. Sådan er Søren Ryge i haven. I ny og fantastisk billede- og lydkvalitet. Gør som Søren Ryge. Dyrk dig selv før din have. Tjenesten på B3. En mastodontisk monolit. Stærk som færgen Sjælland. Så er det her. Statisk elektricitet. Før kunne du ikke sætte balloner op på væggen. Jo, det kunne jeg gøre med tape. Okay, men hvorfor bruge penge på tape, når du kan sætte ballonen fast på væggen udelukkende ved hjælp af naturens egen kraft? Hvordan det? Gnid ballonen mod en sweater. Okay. Og placer den så på væggen. Wow, ballonen sidder fast på væggen uden hjælpemidler. Tyngdekraften er sat ud af kraft. Er det en magisk sweater, eller hvad sker der? Statisk elektricitet kan også udløse mindre stød. Ja, men kan jeg også sætte badeværelseflis op med det der statisk elektricitet? Hov, nu faldt ballonen ned. Statisk elektricitet. Bragt til dig af de samme mennesker, der gav dig nedbør. Tjenesten på B3. Rig og fed som en frisk nøddunse. Orange gælder nu. Verdens mest irriterende reklame til dig nu. Hey you, ved du hvad du skulle? Slå dig for i tv eller spring i det tu. Hey you, slå mig ihjel du. Jeg er også selv blevet træt af det her nu. Hey you, nu er det nu. Giv mig los i røven af en sindssyg kænguru. Hey you, trøste spiser marabu. Stiller mig et papirblad med strube. Tjenesten på B3. Når nøden er nær, er dunsen der. Tjenesten på B3. Samle 5 og vind et festligt badehåndklæde. Så er der klokker.
Tjenesten på P3. Vi opfandt Kai og Andrea. Du har lige hørt noget værre lort fra Tjenesten på P3.